Altså, velkommen tilbage til Ludigovo. I dag skal vi nå mange ting. Jeg skal have fat i en Volvo, egentlig. Den var der. Og vi har alle de her kartofler, vi skal have taget op. Nå, det når vi ikke i dag. Jeg lige skal sige. Vi finder lige en anden traktor. Den der. Den er i nærheden af... Vi kan lige så godt give den det sidste foder, der er i maskinen. Og så kan vi trække den. Kan de virkelig ikke tage mere? Det kan de nok ikke. Nej. Gylde, det er der også ved at være rigtig meget af. Det skal vi også have styr på, fordi vi skal helst ikke have gyldetanken, den løber fuld. Fordi så producerer de sådan set ikke mere gylde, så producerer de møg. Det er egentlig også lidt lige meget, lige bortset fra, at vi ikke lige ejer nogle møgspreder, og lige bortset fra, at vi ikke lige har råd til nogle møgspreder. Så udover det, så kører det jo faktisk rigtig godt med ind og møg. Og vi nubber lige den her. Det er tidlig om morgenen. Og det er det, fordi vi har lige nogle ting, vi skal have nået i den her in-game dag. Jeg har egentlig sat tiden op på 10. Vi kan også sætte den op på 15. Og så den mark her, den skal vi have presset, og vi skal have fjernet alle ballerne. Og så skal vi have den sået i en fart, og så skal vi have spolet nogle dage. Og grunden til, at jeg lige vil have den presset og sået, det er fordi, at vi spoler et par måneder, for der er ikke så frygtelig meget at lave. Så kan vi lige så godt komme hen til, hvor der er noget at give sig til, i stedet for, at vi egentlig bare piller næse. Det er hårdt. Ej, så står der lige et skærbordslov der. Hvem har dog sat den der? Sådan set kun en, der lige kan gøre det. Trykker på den der, og den der, og en fartpilot. Så vidt det lige... Husk, så går den nærmest selv i stå. Jeg tror, det giver... Ej, det er virkelig, om det giver mange baller, men... Vi skal nok lige have auto unload sat til. For ellers så sker der ikke ret meget af. Så kan vi holde der og vi i går for længe. Jeg tror, det her det kommer til at give mange baller. Og jeg har ikke access. Det kunne jo være, at vi skulle... lad være med at så den mark her. Så måske se, hvad vi kan få for den. I stedet for. Fordi... jeg har jo en plan med en fabrik mere. Og den vil jeg rigtig gerne have sparet sammen til den her episode. Om man lige får det eller ej, det må tiden vise. Men vi skulle gerne hen sådan, at der er en mark eller to klar til høst. Vi har to marker, der sådan set egentlig bliver klar på samme tid. Det kunne være super godt, hvis vi kunne få dem høstet. Det er ikke samme tid. Så få kornet solgt. Det eneste, vi sådan set lige skal bruge noget korn til, det er hønsene. Det er måske... det er jo nok ikke alverden, fordi så mange høns har vi jo ikke endnu. Vi skulle jo egentlig kun bruge æg til vores produktion dernede. Så må vi se, om når vi får den her nye produktion, om vi har tid til at lege en større kartoffelmontage. Det kunne være rigtig rart, hvis vi lige kunne det. Derfor, at vi rent faktisk skulle køre rundt med en lille, men vi er nødt til at lave det, pengene slår til. Ja, det var mange tæller, det var det godt nok, men det var jeg ligesom lidt nødt til, så passede sætningen jeg overhovedet ikke sammen. Og første runde, hvad har vi lavet? Vi har lavet tre baller med den, der kom ud nu. Ja, så den første over, det var lidt presserne, den der, jeg tror der var 3300 liter i. Den tæller ikke rigtig med. Vi skulle gerne have den store mark derhjemme klar i den her episode, og så skulle vi gerne ned til vores produktion med at have høstet det, der ligger dernede, fordi der skulle vi sådan set egentlig gerne plante en produktion. Helst i dag. Kunne vi måske også, hvis vi sælger de her to marker. Det er jo to marker, der er blevet pløjet sammen. Så måske se, om vi kan få fat i én stor mark i stedet for. Men jeg synes, markerne de er lidt frygtelige dyr i forhold til de penge, vi tjener, men hvis vi får gang i vores næste produktion, så tror jeg, det kommer til at gå ret stærkt med pengene. Det skulle det helst. Nu ændrer vi lige strategi. Og vi kører stadigvæk to dage per måned. Det er egentlig bare sådan, at jeg kan nå at gøde. For ellers så kan vi jo ikke rigtig komme af med vores skylde eller nogen ting, hvis vi skal gøde markerne to gange. Vi har stået med den ene episode, og så gangen efter. Ja, så kan jeg jo selvfølgelig køre gylde ud på noget. Men det synes jeg alligevel heller ikke... at jeg vil, så derfor kører vi to dage per måned. Det kan godt være, at jeg ændrer det til en, bare lige for at prøve. Så lader jeg måske lige hellere bare spole en dag i stedet for, eller nogle måneder.
ret hurtigt at spole, vi kan gøre det med 40.000 i hastighed. Så skal man være lidt rap på fingre for at nå at stoppe den, inden klokken den bliver midt af den dag, man skal stoppe på. Nå, jeg får presset det her færdigt, og så skal vi have samlet de her baller. Eller skal vi? Det tror jeg, vi skal. Så kan vi bare for en god ordens skyld så noget sorghum, fordi jeg mener, at sorghum det har kun tre brugsdage. Det kan vi lige prøve at se, når vi kommer hernede på enden. Og for at dreje det rundt. Jeg mener kun, det er tre brugsdage. Så de når nærmest at blive klar igen, inden jeg er klar til at få... Var ikke den der? Det var det ikke. Det kunne egentlig godt stå her, hvor mange stadier der egentlig var. Det var det ikke. Det var... Det kan vi ikke se. Hvorfor jeg lige ikke kan det? Det er fordi, vi kan så, når det passer os. Ja, det er flot, så kan jeg ikke se, hvor mange grusstadier der er. Nå. Men så vidt jeg lige husker, så er det sorghum, der gror allerhurtigst. Så vi kunne jo bare lige så noget sorghum i en fart. Og så spole nogle måneder. Køre noget gylde ud. Det kan godt være, at vi skulle køre gylde ud på det. Så er det nemlig fuld gøde. Vi kunne selvfølgelig også lige prøve at gå ind og kigge, hvor meget vi kan få fra de marker der. Det gør vi ved at trykke på 33, 40. Ja, det er fristende. Fordi så har vi jo sådan set en råmark der. Det kan godt være, at... jeg sælger de her marker, nu drejer jeg op for skarp, så jeg får det hele med. Jeg sælger de her to marker, når jeg har fået dem tømt for baller. Simpelthen for at skaffe nogle penge i en fart og få gang i en ny produktion. Men det bliver... Vi skal også have gang i en majtasker. Det kan en work, og sådan set er det egentlig fint klar, tror jeg. Så planen er at få marken ned ved produktionen er klar, så vi kan få den høstet. Eller i hvert fald, jeg får den klar, men så er jeg i hvert fald lige høste en lille firkant, hvis jeg ikke bare sætter en worker til at høste det hele. Så måske, så ved jeg ikke, om jeg bare lige snitter halvt eller noget. Sådan, det er jo penge. Så kræver det lige, at vi drøner det ned med presser og det hele, og får presset der, hvor fabrikken man skal ligge. Så vi måske endda allerede i dag, hvis vi er heldige, kan komme i gang med at producere noget i den nye fabrik. Det finder vi ud af. Jeg er presset færdig. Jeg skal have tømt marken. Så sælger jeg begge marker. Så skal vi lige have givet form noget vand og noget hø. Så skal vi se, om vi har noget foder til hønsene, som vi lige kan give dem også, så de heller ikke render tør. Så de også producerer, mens jeg spoler måneder igen. Det er planen for den her episode. Og så må vi prøve at se, hvordan det kommer til at se ud med en ny mark. Nej, jeg er en ny mark, det skal vi sådan set have, fordi vi er nødt til at købe en mark med afgrøder på. Så skal vi have en ny produktion sat i gang. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Så fik vi samlet nogle baller, efter vi fik dem presset selvfølgelig, og hvis jeg nu sætter den her hen ved siden af, så samler den sikkert hele skidtet op der. Ja ja, vi er med det, så er det læsset. Ja, flot. Åh, de hænger altså fint dem der han. Det er lidt lige meget. Vi skal... vi slukker lige traktor, fordi nu sælger vi lige de her par stykker, så håber jeg altså ikke, at min majtaske bliver solgt med. Den der... Det kan jo få mange penge for dem jo. Det er, der er penge i jord. Så fik vi det gjort. Så har vi 104.000.
Så skal vi lige se, hvordan det ser ud med dyrene. Se, køerne, de har masser af foder. Ikke så meget mælk endnu. Fårene, de mangler vand og foder, og hønsene mangler foder. Vi kan lige prøve at hoppe ned til hønsene. Ah. Så holder jeg dernede, uden at have en en skovl hernede. Det var da også lidt træls. Så kunne jeg da sådan set bare lige have skovlet noget af det der. Det er også orkum. Nå, vi skal lige have skaffet en skovl, og så får jeg lige noget af det der. Så skal vi have det skovlet ind til hønsene, så de lige har noget af det i hvert fald. Se om de ikke bare lige kan tage det hele med det samme. Og vi er alligevel i gang med at skovle det op til dem. Fik vi det hele med, det gjorde vi. Det var ikke alverden, jeg lige hilse at sige. Ej, nu begyndte det at regne. Det var ikke en del af min plan, men vi skal have spolen nogle dage og fodre i regnvejr, så det kan vi sagtens. Så. Nu må vi lige prøve, og jeg tror ikke, at køerne de skal have foder, så hvis vi lige sætter den der, kan vi bare sætte der, så skal vi lige have ballespyd på igen. Jeg tror måske, at vi er nødt til at købe en pallegaffel til alle de her paller, som vi på et tidspunkt får. Og nu tror jeg altså, at hønsene de har rigeligt med foder. Nej, det har de ikke, men det skulle rent faktisk. Den her mark her lige ved siden af, det er sorghum. Og der kan vi egentlig bare smide et læs ned på fliserne. Helt høn, eller ikke et helt læs. Det kan godt være, at vi bare skulle gemme det hele til hønsen. Det kan vi lige prøve at finde ud af, fordi vi skulle gerne have råd til. Vi skulle gerne have råd til en fabrik og en mark. Og så skal vi have lejet en maskine. Det er lidt min plan. Nu skal vi en fart op og have givet. Det var høj, jeg tror bare, jeg smider et par baller derover og ser, om det ikke er nok for dem. Og så kører jeg lige derover med vandvognen også og giver dem noget vand. Så smider jeg bare lige maskinerne der, hvor jeg er kommet til. Fordi vi har en lille smule travlt. Hvis vi skal nå den her tur. Ja, det tror jeg, vi gør. Det kan jeg bare sørge for. Det kunne være lidt sjovt, at vi allerede kunne komme i gang med en ny produktion. Det kræver altså lige, at vi får høstet marken dernede, fordi vi skulle helst ikke gerne ud i og sætte en produktion oven i en masse dejlige sorghum. Så kan det heller ikke være længe, inden vi skal i gang med at have lavet noget hø. Vi ser, om jeg ikke lige kan tage de to her. Se om det er nok. Umiddelbart vil jeg sige, at de ikke kan tage alverden. Fordi der ikke er så mange. Wow. Ja, det er en lille teleskop, jeg siger. Ja, det er ikke ret stor en. Nå, kan vi smide dem der. De tog så ikke engang en hel. Er der ikke noget med den vandvogn, den ikke passer på den her? Er der egentlig træk på? Men det er der. Det kan være, at vi kan slæbe vandvognen med den her. Det kunne da faktisk være helt godt. Vi prøver. Vi giver en lille skud. Det kunne vi da lige have. Ja, det kunne bare lige mangle, at jeg har smidt den med en gaffel. Og jeg drøner hen og skaffer noget vand til os, og så. Jeg vil lige op og have fårene givet, fordi vi skal ikke bruge den her til mælk lige i forløb. Så har vi 8.000 liter iskold vand. Ja, jeg tror ikke, det er iskold. Det ligner faktisk lidt en termotankvogn. Det kunne egentlig godt være koldt. Jo, jeg er pumpet op nede fra jorden, altså, men ikke det er koldt. Der. Så. Dømmer den ikke, når jeg. Nå, jeg passer faktisk lige med deres lukke, så kunne de ikke tage mere. Nu har de alt, hvad de skal bruge. Jeg tror også, de overlever. Køerne, de overlever. Og så, det jeg lige skal, det er, at jeg skal ned og se, hvor meget gylde der er i den her gyldevogn. Der er 5.000 liter.
Jeg ved ikke om vi lige skal. Jeg tror ikke, jeg kan køre på selvgylde i den vogn der. Det er jeg ikke helt sikker på. Det kunne måske være fint, hvis vi lige havde en vogn til det. Men hvis jeg lige bakker herop. Ej, det er tårten også, og alverdens ting og sager. Så den der. Og så kan vi lige fylde den. Fordi det tager der en lille bitte smule herindefra. Så kan det være, at den ikke bliver fuld. Det kan ikke gøre så meget anderledes. Så kan vi prøve at kigge på, hvordan det ser ud med vores marker. Vi har mark 20, 22, der er faktisk det samme på. Det er hvede, og så har vi en sorgum mark hernede. Vi prøver lige at spole nogle dage. Og så regner det. Det var lige meget. Og hvordan ser det så ud med vores dyr? Ah, de er næsten løbet tør. Og jeg skulle lige sige, de har ikke spist noget som helst, men det har de jo sådan set. Det er bare fint, der ligger en masse derovre. Ah, det er tæt på, den er fuld. Hvad gør vi? Vi kan ikke. Nu er marken nok klar derovre. Lukker lige den her, så skal vi lige af med det regnvejr her. Vi helst. F. Kom der. Så. Og dem skal vi ikke bryde os om lige nu. Det skal vi heller ikke med dem. Det er sådan set nærmest hønsene, vi skal have ordnet i den her episode. Han har ikke lavet noget som helst på den mark, da jeg tænkte. Hvor var jeg lige, vi skal smide skærbord på? Det skal vi om fra den anden side af. Det kom der. Så fik han lige så. Det var da ret hurtigt. Så. Ej. Ja, de må gerne løfte bare lige en anelse højere. Og vi smider den der. Jeg håber, at den har ordentligt på plads. Sikkert den gør det, men vi vil jo køre forsigtigt. Vi er jo nok nødt til at køre ned og hoppe den ikke på plads. Det gør den ikke. Jeg kan heller ikke sætte den på plads. Når vi prøver at drøne ned. Kan vi ikke komme igennem herovre? Det tror jeg, vi kan. Vi skal lige ned til marken hernede. Jeg mener nemlig også, at den er klar. Det er den også. Det er jo sorgum. Og det er jo sorgum, men lige med hønsefoder. Så har vi så ingen gulerødder, fordi så har vi lavet en hel sang, der hedder hønsefoder. Nå nej, den er lavet. Øv, jeg tror jeg lige, jeg fik en god idé. Nå, ej, nu skal vi lave en alvorlig sag. Ej, det er så meget, der er alvorligt, når det har noget med mig at gøre. Og farming. I den her, den skal vi have sat et eller andet smart sted. Lige hvor vi finder et smart sted. Nu lige køre lidt frem igen. Der. Letter. Kunne det være, at vi kunne hæve skærbordet og køre væk, uden at ødelægge? Eller uden at give vores skærbordsvogn med? Det er jo så, at jeg kan have den køre hen over den. Det gjorde den. Heldigt. Så skal vi i gang med at høste. Ja, den ligger det jo selvfølgelig i skar, så vi er nødt til at skal have presset noget af den mark her, altså. Hvis jeg ikke. Nej, det er penge. Det er simpelthen penge, og det må vi ikke gå glip af. Det vil være tåbeligt. Og selvom der måske ikke er så mange, så synes jeg faktisk, når jeg har været nede og sælge lidt læs halm, så har vi fået en del penge af det. Så det er ikke helt ligegyldigt. Vi er rundt om vores dejlige hønsegård.
Ej, det her nede, det fik jeg godt nok måske lavet lidt bøvel for mig selv. Det går vist også. Jeg er sikker, at jeg får det hele med her. Men sådan er det. Det gør jeg. Ej, det er ikke mig, der mangler. Og jeg tror, herovre ved kanten, den side, jeg kører op ad nu, det er der, vi lægger en ny fabrik. Lige nu har vi faktisk penge til det. Og det er godt. Jeg tror, det er to omgange, jeg skal køre, for at workeren egentlig kan finde ud af at køre resten. Kommer ikke til at koste ret meget at have en worker til at køre. Marken er ikke så stor. Det er lidt værd med den mark derhjemme, men den tror jeg altså også, jeg vil have en worker til at køre på. Fordi så kan vi jo lave noget andet imens. Jeg glæder mig rigtig meget. Jeg håber så sandelig, at vi får en ny produktion stavlet på benene, så vi allerede kan begynde at lave en frygtelig masse penge. Sidste fredag, der kom der jo så altså ikke nogen bil. Det er opdaget selvfølgelig. Men det er på grund af arbejde. Det var faktisk egentlig det var helt tilfældigt, at jeg fik tid i dag til at lave den her. Jeg så lave torsdag inden livestreamen. Er den lige blev en optaget, så blev den så redigeret bagefter, så den kan komme ud. Min søn, han spiller fodbold i dag, og det ville jeg egentlig gerne have været op at se, og det er egentlig ikke ret langt her fra byen af, så kunne egentlig, men det er fra 6:30, og så er det jo til kvart i 8, og så synes jeg, det er for sent. Jeg skal hjem og livestreame. Vi prøver bare lige at sætte en worker til at køre her, hvor vi kun har kørt en omgang, fordi ellers så går det vist lidt op i hat og briller. Det er vi så nu lige hurtigt. Hende der, det er den traktor der. Ikke sikker jeg er hurtig, men jeg kan da prøve. Og se om jeg kan komme herop og komme under tuden, inden han drejer. Kan jeg det? Kan jeg det? Når jeg det? Ah, jeg når det ikke. Jo. Det var en klog worker. Så skal vi lige se, hvordan den læser af. Den læser til højre. Det passer meget godt. Jeg burde måske have en lille silo hernede. Ja, flot. En lille silo, så vi kan gemme alt det her dejlige sokker. Så skal vi lige se, hvor meget hønsene de har, bare lige inden vi starter. De har 490. Så får de godt nok fyldt op. Jeg holder måske også lige tæt nok på. Det kan jeg kan nå at køre, inden at siden klapper op. Det kunne jeg så ikke. Den, jeg tror egentlig, vi skal have den anden vogn sat på. For jeg kan nå noget som helst, fordi Maja-taskeren den er fuld. Jeg kan ikke huske, hvor meget der kan være i Maja-taskeren. Kan vi se et eller andet sted? Se der. Der kan være 9300. Ja, ved du, så lader vi den bare stå sådan der. Så skal vi have fat i den der. Der er ingen grund til at slæbe vognen med dernede. Ups. Men vi skal lige have en presser. Jeg skulle have haft dem startet over i den anden side. Det har nok været det smarteste. Fordi så chancen for, at vi løber gylden. Ja, 1. oktober har vi. Og det er jo ikke... så har vi også den 2. oktober indgame, så jeg har jo faktisk en dag mere til at køre et læs gylde ud af L2. For ligesom at få lidt plads til tanken igen. Og nu skal jeg ned på marken, og så skal jeg i gang med at... Rassi, mens han ligger og kører rundt dernede. Fordi så har vi... vi skal have høstet den mark, så skal vi hjem og have sat ham i gang på en mark derhjemme. Så skal jeg have presset den mark her, have flyttet de baller, der ligger hernede. Så vi kan få sat en fabrik. Vi helst gerne have købt jord.
vi kan gå i gang med. Ja, det er mange ting, som vi lige når, det er noget tiden jo vise, men det håber jeg, at vi gør. Hvis jeg nu er flink ved ham, workeren og mig selv, så presser jeg foran til sidst, fordi ellers så ved jeg, at han laver ballade i det. Skal vi ikke bare lige få gjort en sorg der? Ja, han er snart færdig. Det tager ikke lang tid for mig. Vi kan egentlig lige så godt... Jeg tror egentlig bare, at vi kører... Ja, vi kan lige tage det der med. Vi kører over i den anden side, og så kører vi lige opad derovre, fordi når han kommer derover, så er der kun lige et par træk, vi skal have taget. Så vi kan komme til. Det er lidt kringelt her, det er det godt nok. Nu kører vi heroppe. Ja, han er jo nærmest over, inden jeg er oppe i den anden ende. Han skal egentlig bare herned og så tilbage igen. Normaltvis så kører jeg jo mere end en omgang i foran, men det er ikke... Det prøver jeg egentlig ikke, når jeg har en worker, der er plads nok. I hvert fald ikke, når jeg er travlt. Den mark derhjemme er vi også nødt til at køre en omgang på, inden vi kan få gang. Der kan han egentlig bare få lov at køre og passe sig selv. Det var faktisk fint, at han lige løb fuldt der, for nu kan jeg køre tværs henover her i forager, uden at skal smide en balle, der kommer til at ligge og genere mig. Ah, han har lige lavet nogle heldige der. Dem er vi nok nødt til lige at få rettet bare lidt op. Det er måske lige rigeligt meget sorgum, der går til spil ved det. Og jeg lader ham lige tage det sidste, og så får jeg presset. Her 4-5 træk. Så har vi lige helligdagen, og så får vi lige ryddet marken ned i den anden ende, ned på baller. Hvis jeg er heldig, så ligger der kun den ene ball, den kan jeg bare rulle væk med hænderne. Så er vi jo nærmest næsten klar til at bruge en frygt igen. Men de penge, de kommer mange gange tilbage. Guldig gerne. Det ved jeg, de gør. Og jeg kører lige lidt frem og tilbage. Og der er ingen grund til at lave en timelapse på 17-18 sekunder. Så jeg vender tilbage, når jeg er ved at være færdig med at presse marken. Og han er ved at være færdig med at høste. Så er jeg næsten færdig. Den kan vi egentlig bare lige stå der, så kan vi lige hoppe ind i den her, for den starter op. Ja, 60%, det er jo heller ikke alverden. Jeg tror måske egentlig bare lige, vi fylder det i vogn, i den ene vogn. Hoppe med den, så er der lidt herovre. Alt skal med, helst. Det mander vi presser. Jeg har jo opdaget. Op med den. Og så er der lige lidt her. Bare den lige lidt der. Så tror jeg faktisk, at det er ved at være det. Er det ikke det? Hvor er det nok? Vi slukker den og kører over og læs i vogn. Nu er det bare en... Så hvis det nu kan være der det hele, så vil det jo faktisk være helt perfekt. Der kan ikke ret meget, vi har til hønsene. Så må vi ud på købersmarkedet. Så. Den læser vel ikke af, hvis jeg slukker. Ej, det gør den ikke. Vi er nødt til at vente. Der er faktisk godt lige lidt mere end en palle nu. Meget, Så. De to vogne her, dem skal vi ikke bruge, før vi begynder at tage kartofler op igen. Og det er kun, når vi har den lille kartofle. Så. Ind med den der og sluk. Skal vi have fundet vores den der igen.
Så her vi ikke lige kan få de sidste taget. Der er en ordentlig bunke her. Så tror jeg, vi er ved at have det. Vi er lige for spændt. Den der er af at få slukket. Nu skal vi lige ned og trille de her baller her væk. Der ligger lige et par stykker. Derover med den. Og den der. Derover med den. Så, så har vi... Det er fordi, jeg scroller på min museknap. Bare lige for at få et overblik. Så skal jeg så ned på jorden igen, for lige at fjerne den der. Så skal vi lidt væk, så skal vi ind og købe. Ej, jeg håber vi har penge nok. Produktion. Sukkermølle. Der var den. Og der læser vi af, og heromme kommer der paller ud. Vi ser, hvad vi gør nemmest. Kunne jo sådan set sætte helt opad. Der er der ingen grund til, at man kan køre rundt om den. Så har jeg det jo sådan lidt, at det skal helst gerne stå forhold til. Lige drejes en lille... Jeg kan der. Bare kunne komme om bag ved at læse af. Kan vi det der? Eller er vi inde på en anden mands mark? Prøv at sætte den der. Jeg skulle have gemt inden. Skal jeg med altid huske at gemme inden? Jamen det tror jeg faktisk, at vi kan. 80.801. Så skal vi lidt væk. Så skal vi ind i produktion. Og vi skal ned i den der nede. Og vi skal konstruktion. Og vi skal landscape. Og vi skal paint. Åh, Karl, husk. Wow, jeg skal... Den der. Hvad så den ud? Den skal vi lige lave lidt større. Jeg tror lige, vi skal have den lavet rundt. Fordi det hernede, det får vi sådan set ikke... det kan vi ikke så meget bruge til mark mere. Det kan vi egentlig lige så godt... lave skæv. Vi kører bare helt herud. Har vi en derfra. Ej, det kunne jeg sådan set godt have gjort noget bedre. Men vi skal have om ved siden alligevel. Ja, det ser sådan rimelig lige ud. Sådan. Det kan vi lige skære en tand længere ud. Og altså, vi skal helt herud for... Ja, så kører vi bare helt herover. Jeg var ikke helt sikker på, hvordan jeg lige med de baller der, om den bare ville male hen over dem, eller hvad den ville, men det gik faktisk egentlig rigtig godt. Kører vi lige sådan der. Kan vi komme rundt her nu? Det må vi kunne. Ah, det blev måske lidt knævende endda. Nu finder jeg jo aldrig nogensinde den her retning af. Hey. Var det ikke der? Det er simpelthen bare for at få det lige. Så, nu er det nok her i hvert fald. Vi har alt det her om i fjernet. Vi kommer herned bagved. Ud her. Det ser måske endda slet ikke så tosset. Nu skal vi bare lige have ham, så vi kan se noget. Så det var da måske godt nok. Jeg ikke lige fjernet det her i midten. Det ser da måske meget godt ud, det lige er der. Der behøver vi ikke at lave det lige ud mod kanten, men man kan gerne se sådan lidt realistisk ud.
Sådan, så ligger der en masse baller herude, midt i ingenting. Sådan, det var sådan set det. Det er jeg... Godt lidt op af. Men tror egentlig, at... Pallerne, de kommer til at stå sådan nogenlunde jævn. Det er i hvert fald min plan. Og der er lige lidt der skulle være malet over. Det kan bare, for det kan være skidt. Sådan, så skal vi have fundet en... mark. Og... der er jo egentlig her. Der er også en 131, og den er garanteret dyr. Koster 80.000. Hvad er det ikke råd? Hvad med 105'eren? Hvad koster den? 42. Mange penge har vi egentlig? Jeg har 17. Det var... 82'eren. Vi prøver. Vi mangler 500 kroner. Nej, det gør vi ikke engang. Vi mangler under 400. Nå, det vi gør, det er, at vi får en masse halm op fra... op fra den... vi har jo her, så får vi op fra den anden marke her. Så det jeg gør, jeg kører hjem og sætter græsseren derhjemme. Vender min halm om på, den er fuld af halm, det skal den have solgt, fordi så har vi faktisk også, hvor vi kan... lege en roroptager. Det skal vi bruge. Det bliver så spændende, og det er faktisk en roroptager, som jeg kun har kørt med én gang, som jeg tror, jeg har lagt ind som mod. Det håber jeg i hvert fald. Så får jeg et problem. Det må jeg ud at finde. Nå, hjem med presseren. Ned og sælge halm. Og så jeg cutter lige ind til jeg er nede og sælge halm, og så kan vi se, hvad vi får for det. Så kan vi også se, at jeg bøvler rundt med at få det læsset af. Og så cutter jeg igen, indtil jeg er hjemme. Ordentligt. Og jeg er tilbage om et øjeblik. Så nåede vi herned. Skal jeg lige ind i triggeren. Den er rimelig stor, men det skal den egentlig være, fordi min vogn den er rimelig lang. Så kan vi se, om vi kan... få det til at virke. Bare lige, jeg ikke kan det. Det kan jeg aldrig. Der var lige et... fire styk. Det var egentlig fint nok, det lige var fire. Det var sådan set egentlig bare fint. Det giver lidt mere penge. Og får jeg kun 20. Og to af dem. Jeg følte mig snydt, men det var nok fordi, at... jeg ved ikke, om noget af det lå så tæt på triggeren, den kunne tage lidt af ballerne, ligesom når man fodrer dyrene. Nå, nu har vi 34.000. Det er nok. Nu skal vi hjem med den vogn her, og så skal vi have en skibvogn på. Så skal vi have lejet en roroptager. Og så skal vi lige ned og prøve at køre lidt roer op. Og prøve at have det hældt over i produktionen, og have den sat i gang med at lave noget sukker. Det går mega godt. Jeg tror, den kommer til at spytte så meget sukker ud, at vi får så meget huller i tænderne, at tandlægen bliver frygtelig, frygtelig glad. Så nåede vi hjem med vognen, og jeg har allerede købt jorden derovre for at være sikker på, at det ikke blev taget op. Imens jeg kørte og solgte baller, det ville være lidt træls at sælge en masse baller i håber. Jeg kan nok ikke lige have den lille skov spændt på. Træls at sælge en masse baller i håb om, at vi skal ned og tage roer op, og så er det taget op noget. Jeg er klar. Så... så skal vi ind og kigge på den roroptager, som jeg egentlig har tænkt mig. Jeg ved ikke, om man kan nå op i den vogn her. Det håber jeg, at den kan. Det er altså en stor vogn. Nå. Vi Speed Technology. Ej. Kan ikke passe. Kan ikke passe. Kan passe. Jeg ved, hvad den hedder. Fordi jeg synes faktisk, at den var... bare slået til. Jeg ved, hvad de så kan lægge den ind under. Jeg kan lægge den ind under noget som helst andet. Nå, jeg finder lige ud af det. Jeg er tilbage om... lidt sekund. Så er jeg tilbage. Nu skulle den gerne lægge... herinde.
Den hedder Være hvad? Ja, det ved jeg ikke lige, hvad det betyder. GPS? Nej. Nummerplade? Nej. Lease? Hvad? Koster den? Hvorfor må man ikke se, hvad den koster, lease? Så har jeg jo ingen idé om, hvor mange penge jeg skal skaffe. Det var lidt træls. Har vi noget i en silo? Vi har sorghum, det får vi nok ikke så meget. Mælk. Vi har mælk. Jeg prøver lige at sælge noget mælk. Det var godt nok... jeg troede ikke, den var så dyr at leje. Det er måske også lige i overkant. Det er, hvad der vil være realistisk. Nu er det ikke en realistisk sag, så jeg kan ikke klage. Det er den her flød. Så skulle man måske bare finde en... en bukseret roroptag. Men det har vi jo kørt med før. Og ja, vi har... Ej, skal vi lige give den noget vand? Det er nu alligevel, eller er så. Jeg får lige den her tømt. Og så skal vi selvfølgelig have noget mælk, fordi mig er det ikke her. Er det ikke her, vi fylder mælk? Det mener jeg, det plejer. Ja. Og hvor kan vi få mest for det henne? Er det ikke... det der. Tag place. Hvis det ikke er nok med det ene læs, så er vi nok med. Kosten ligger 400 et eller andet hus. Det er helt vanvittigt for sådan en lille maskine. I hvert fald i forhold til de store roroptager. Så er det jo helt vanvittigt, at vi skal give det samme for en, der er meget mindre. Og vi prøver... Ej, der var ellers lige et i. Og det var lige meget. Jeg var ved at være ekspert i at bakke. Så nu må der sådan set egentlig gerne være nok. Se, hvad koster... Ja, den er jo næsten... Det var ikke dem der. Ja, den koster det samme som den der. Ah. Koster 24.000. Så vi færdige med mælk. Det gjorde vi. 17.000 fik vi i mælk. Så skal vi jo sådan set egentlig bare lige hjem med den her igen og have en vogn sat på. Men vi kan lige gå ind og lease den her med det så. Så er vi klar. Vi skal ikke have 24.000. Men jeg snyder ikke med... med priserne. Jeg kunne bare gå ind og sætte prisen ned på den maskine, men det vælger jeg ikke. Nu skal vi køre med nogle mods, som vi normalt ikke kører med. De der 24.000, dem får vi sikkert også tjent ind igen på den ene mark. Men så må vi jo lige se, om vi ikke kan få skarpt. Jeg kan jo selvfølgelig bare så roer i den der store mark, vi har stående. Ja. Det kunne godt være, at vi skulle prøve det. Eller hvad vi nu finder på. Hvor var den mark dernede, vi skulle fylde med roer? Vi får nok også lige nogle tusind, når vi sælger den mark, som vi høster lige om et øjeblik. Nå, jeg spænder lige den her vogn her på, og så kører jeg ned til roermarken dernede, fordi der er roertegn nemlig blevet leveret ned til. Ingen grund til, at vi bruger en masse tid på at ikke at røgne rundt på vejen og lave ingenting. Der står den jo. Hvor skal vi sætte den her vogn? Den sætter vi egentlig bare lige her, tror jeg. Nej, jeg kan rende stærkt. Nå, vi skal prøve at have det her dyre monstrum startet op. Og jeg er og der sidder aftopper på. Nu kører jeg altså lige med... skærer de, eller med aflæserbånden ind. Der er jo de her frygtelige træer. Ja, det er lidt frygteligt med den maskine, det var det. Det er måske lige lavt nok med skærebord derude, eller opsamler, eller hvad man nu skal kalde det. Den er ikke affjedret på den samme måde, som de indgæmte maskiner. Jeg kan godt finde på at køre lidt tid, hvis en gang imellem.
ikke sikkert, vi kan det. Skal vi finde en mark, der er helt hjem? Nu skal vi bare lige have lidt op i tanken. Så skal vi have lidt op i vores vogn. Så skal vi om og have sat produktionen i gang. Ja, det skal ikke være meget ujævn for, at den kører skævt. Men sådan er det jo, med, når man rigtig gerne vil prøve nogle andre mods af, end dem, der lige nødvendigvis er i spil. Der kan være 25.000 liter i tanken, det er faktisk helt meget. Ah, det er det nok ikke. Det kunne da blive tæt på. Ja, så smider jeg så rortop ind i de andre roer, men sådan er det. Nå, jeg får lige fyldt tanken på den maskine her. Så skal vi have det op i vores form, så skal vi have det op i spring. Fik vi taget dem op 25.700 liter, tror jeg, der var. Jeg kan bare lige have en tæl, jeg sagde. Det var altså ikke lige nemt at få den til det til at starte. Der er lige en pixelfejl. Sådan der. Så skal vi have lejet maskiner, og den der skal vi turn. Og så skal vi ind i den her. Ej, ved du, vi kan egentlig lige så godt gå ind og... Der er Mark 82. Så. Ja, 27.505. Jeg drøner hen til fabrikken, så må vi lige se, om vi ikke lige skal have den sat i gang med at producere lidt. Så er vi ved at være her. Jeg tror, jeg skal jo op bagved. Jeg er lidt... Ikke til at komme til her. Jeg skal lige sige, at jeg... Gjorde lige skærbordsvogn, bare lige så. Bare lige for en gang skyld. Det var så også lige min timelapse. Først det, jeg lavede. Og herom, og så får vi lige dem her tippet af. Glenwood Sugar Mill. Hvad er det for noget fusk? Det er overhovedet ikke. Det er derfor, jeg venter for bringen sådan, så man ikke kan se, hvad der står for hele løbet. God. Glenwood. Lige stop. Så, af med det. Luk for den der. Så spurgte vi, kan I godt se. Det der, det var ikke lige planen. Det kunne ikke rende noget langsomt. Sådan. Vi har... Sugar beet sugar. Det er dem der. Og der kommer sukker ud. Og det vi lige gør... Det er... Jeg har jo rimeligvis styr på gården, så vi tager lige en dag, så vi kommer hen til den 2. oktober. Nej, jeg har ikke aktiveret den derinde, har jeg det? Nej, jeg har dig. Der vi skal activate. Ja. Vi prøver lige at spole lidt mere. Jeg blev tidlig mørkt. Der kom der allerede paller. To paller. Tre paller. Og regnvejr. Kan du vide, at vi kan sælge dem herovre ved naboen? Det kunne være lidt sjovt, hvis vi kunne det. Kunne det ikke det? Det ved jeg rent faktisk ikke, om vi kan. Det tror jeg måske ikke. Jo. 1.500 per palle. Og hvor meget kommer det til at give? Jeg har 20.000 liter. Det vil sige, at der er 10.000.
Det er 15.000. Jeg så kan godt regne ud, at det er jo ren underskudsforretning, når vi leger den der dyre maskine. Men vi skal til noget, der er meget sjovere med den fabrik der. Når vi producerer sukker fremover. Det bliver ikke en her episode. En her episode har allerede været rigtig, rigtig lang. Og med det lad os følge sig tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.